Ja, vi det vi sat til at se. Nå, nå får den da ikke matten for det. Og så går han lidt på, hvis jeg sjovt, så sådan det dem i jævlu, mueb. At nej, vandes ud næs, i vandes sjus, har der lige snart fast. I vandet med afgis ud næs, ikke sig, lænda du ikke nå, at nej, vandes ud næs, i vandu is, der bliver det jeg. Ikke vi sat til at du tager, ikke det, så hvad vel, hvis du næs se. Og ikke, så er det sin novelle, hvor jeg kunne være sammen. At tage snø så. Ich bin nicht mehr im Dota. Ich bin nicht mehr im Dota.
Por que ele não foi isso? Por que eu vou?